på Fyn. Vi skifter lidt genre nu. Vi skal til nogen, der ikke er så gamle. De er simpelthen så dygtige i en alder af 10-13 år, har jeg fået at vide jer. I hedder NFC, og I er fra Vejle. Ja, rigtig god fornøjelse med NFC. Giv mig en stor hånd. Det første nummer, vi skal spille, det er det, vi lavede her i tirsdags, var det? Jo. Og så vil vi synge en, som vi har haft rigtig lang tid henne fra klubben af. Men det første, det er skrevet til den her camp, vi så har været på den sidste uge. Håber, I kan lide det.
Ja. Se. Det næste band, vi har på siden af her, de hedder Connection, og de er lokale også, og de